Jeg så jo, I havde en alvorlig snak hen over nettet lige før, og I kiggede noget på ketcheren. Hvad var det for en snak, I havde der? Jamen altså, det er jo bare kort og godt. René, nu skulle du bygge dit gamle bræt ud med en super fed ketcher fra Yonex. 73 gram uden strenge, 83 gram med strenge og et ekstra håndtag på. Og den er jo lynhurtig, det prøver du jo også at slå med. Slår sindssygt godt. Ja. Den så meget elastisk ud, det er sådan svinget med den før. Jamen, det er alle ketcher. De skal kunne gøre sådan her. Det kan den her vel egentlig også. Kan det sagtens, det ja. kan den sagtens. Ja. Og det gør alle ketcher. De skal have den der elasticitet indbygget i skaftet. Det gør den jo faktisk også, når du slår. Ja, det ser gør den også sådan, man kan ikke se det. Hvor hurtigt går det. Men det er en super fed ketcher, og også flot designet, synes jeg. Og så er den jo perfekt, hvis man er pige og ikke har så mange kræfter at svinge med. Og den er jo endnu mere perfekt i dobbeltspil, det der den primært er udviklet til. Fordi man i dobbelt er afhængig af at kunne flytte sit grej vanvittigt hurtigt i luften for at kunne tage et smash for eksempel. Eller kunne følge op og slå et hårdt smash med et hurtigt sving i ketcheren. Det er den super fed til. Og jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt produkt for Yonex, helt sikkert. Så passer det jo super godt herom. Vi spiller jo mest dubler. Det er ikke så meget single, vi går til heroppe. Det er mest dubler. Men ja, altså, jeg er i hvert fald glad for den, og jeg synes, de har... Og alligevel vil du sælge den? Og alligevel vil jeg sælge den, ja. Men alt, hvad jeg har, det er vareprøver. Så, ja. Jamen, så er I fuldstændig klar til kampene derude? Ja, det er helt sikkert. Ja, vi er ikke... Altså, med den der hånd, så den skal det nok sejr hjemme. Det er den. Lige på omgående. Ja.